Velkommen til vores screencast. Først vil vi gerne fortælle, hvordan vi lavede en profil af klinten. Vi stillede os i vandkanten og holdt en tommelstok frem for os for at måle klinten. Og så dividerede vi vores måling med 15, og så gange vi tallet vi fik med ca. 0,18, for at reducere det til målstoksforhold. Derefter tegnede vi det ind på vores tegneplade. Ude på klinten ligger lagene i en bestemt rækkefølge. Rækkefølgen på lagene er bryozokalk, sericiumkalk, fiskeler, gråkridt og skrivekridt. Bryozokalk eller limsten er vidt udbredt i de danske undergrund. Kalken blev dannet i Danien for ca. 61 millioner år siden, og består primært af skeletter og skalrester fra uddøde havdyr. Navnet stammer fra dyret bryozoer, også kaldet mosdyr, fordi stenen består ofte af 20-40% mosdyr. Sericiumkalk, hvidgul kalksten, er den ældste kalksten fra Danien. Den er aflejret lige oven over fiskeleret. Fiskeler, modsat hvad navnet antyder, indeholder fiskeler ikke særlig meget fisk. Det markerer grænsen mellem kridt og tertiær-tiden for ca. 66 millioner år siden. Leret indeholder meget iridium, som er meget sjældent på jorden. Og fiskeleret er derfor brugt som bevis for meteoren, der ramte jorden for ca. 66 millioner år siden, og var med til at udrydde dinosaurerne. Gråkridt ligger over skrivekridtet og indeholder et stigende indhold af modstyr i forhold til skrivekridtet, hvilket giver det den grå farve, og er fra den sene kridttid. Skrivekridt består af små skalskjolde, som stammer fra små encellede organismer og encellet plankton. Fiskeleret er specielt interessant, fordi det er brugt som bevis på teorien om meteornedslaget for 66 millioner år siden, og viser, at nedslaget har haft en global effekt på jorden. Nu til biologi. Evolution er, hvordan alle organismer er udviklet fra en fælles stamfader, hvor de hver især har tilpasset sig de forskellige forhold på kloden. Man hører ofte om survival of the fittest. Det er ikke nødvendigvis om at er størst og stærkest, men for eksempel i kridttiden var det jo i sidste ende de små dyr, der overlevede masseudryddelsen, og ikke de store og stærke dinosaurer, så det handler om at tilpasse sig. Nogle af de dyr vi fandt, da vi var på Stevns Klint, er mosdyr, armfod, søpindsvin, musling, svamp og søstjerne. Der lever stadig søpindsvin, muslinger og svampe og søstjerner i de danske farvande, så vi kan se, at der er blevet tyndet ud i dem, men de stærkeste af arterne har overlevet. Alle disse dyr er multicellulære og ikke encellulære, da de har en... Sig nu bare. Vi kører videre. Okay. Alle disse dyr er multicellulære og ikke encellulære, da de har flere eukaryote-celler. Okay. På grund af voldsom vulkanisk aktivitet opstod en kæmpe... Jeg kan ikke. Okay, nu læser vi bare videre. På grund af... Kom nu. Det er så meget lort. På grund... Fjern det der eukaryote. Jo, fjern. Jeg tror, det er sådan en eukaryot lyder. What the fuck? Okay. Nej, fortsæt. Læs nu. På grund af voldsom vulkanisk aktivitet.
grund af voldsom vulkanisk aktivitet opstod en kæmpe askesky over hele kloden. Der skyggede fra solen, hvilket medførte en temperatur faldt drastisk. Hvor er det svært for den dominerende art. For eksempel dinosaurerne overlevede og førte til, at de uddøde, da de ikke var udrustet til at håndtere det nye klima. Det vil sige, at dinosaurerne uddøde igen. Samtidig ramte meteoren, hvilket sammen med vulkanerne udrydde 95% af alle dele Af alle derlevende arter. Hvad fuck er dalevende, mand? Det er modsat nulevende. Er det ikke sådan, er det daværende arter af? Fuck. Okay, hvor langt er noget? Vi kan jo ikke flæse videre. Vi har optaget i fucking 5 minutter, og 3 minutter af det, hvor vi griner. Skal vi ikke bare lige stoppe den og høre den? Ja, jeg skal høre Simons